Jamen, så har jeg igen bevæget mig ud på dyrskuepladsen, og der kommer jeg forbi. Altså, amerikanerbiler er store. 6 meter lange. Og så står jeg ved en amerikanerbil her. Kim, hvor lang er den? Den er 16,5 meter. Så vi snakker om en 16,5 meter amerikaner øse. Men den er jo lidt speciel. Kan du ikke lige beskrive den for vores lyttere? Jo, det er en amerikansk lastbil. Det er lastbilernes Rolls-Royce for USA. En Peterbilt 379. Og der er så tilkoblet en tanktrailer, der er lavet om til campingvogn. Og den står jo fuldstændig nypudset og nypoleret. Kim Anker står der, og jeg siger, at det er aluminium. Hvor lang tid tager det der? Er det rustfrit stål? Rustfrit stål. Okay. Prøv lige at fortælle historien bag den lastbil, fordi det må være noget usædvanligt, der er undervejs her. Jamen, jeg har jo købt den for 23 år siden. Og den er købt i Miami, og jeg har så fået den hjem. Og så har vi lavet en delvis renovering af den gennem årene. Og så under corona, der købte jeg en tanktrailer, som vi så også har skilt ad. Den er fra 82, hvor Peterbilten den er fra 88. Og så har vi restaureret den. Jeg elsker, når jeg spørger jer amerikanerbilejere, hvordan kom det her egentlig i stand? I fortæller det, som om det var sådan en lørdag formiddag, hvor I sådan lige, når jeg er hen over kaffen, nu gør vi det. Men det der med at importere en kæmpe stor lastbil, det er jo ikke noget, man bare gør. Det er jo planlægning hjemmefra. Har det været ude efter den længe, eller hvordan? Nej, vi skulle på ferie til USA, så siger jeg, at jeg skal have en amerikansk lastbil med hjem. Og så var jeg jo nødt til at undersøge, hvor jeg kunne få fragt fra. Jeg havde både fragt fra øst- og vestkysten, så alt afhængig af, hvor jeg fandt en, så... Jamen, hvordan får man sådan en kæmpe maskine med hjem til Danmark? For den kan jo ikke være i en trailer, eller en container. Nej, den kom hjem med bilskib. Okay. Altså et skib, der tager personbiler. Det bagerste af skibet, der er landbrugsmaskiner og lastbiler og kraner, og der var den så nede. Så vi var i Bremerhaven og hente den, da den kom hjem. Og kørte det i den så fra Bremerhaven hjem til Danmark? Fra Bremerhaven og hjem, ja. Prøv lige at fortælle lytterne sådan Peterbilt. Altså, jeg har engang set en film af Steven Spielberg, der hedder Duellen, hvor Dennis Weaver spiller hovedrollen. Der kører han i sådan en der, men hvis du skulle beskrive den for lytterne, hvordan den ser ud, kan du det? Ja, men det er jo en lastbil med en lang næse og stor sovekabine og ja... Kæmpe skærme. Kæmpe skærme, ja. Masser af krom. Masser af krom. Kæmpe udstødningsrør. Ja. Jeg vil nærmere sige skorsten jo. Men, ja, det er jo smagsag. Ja. Og hvad er interessen for lastbiler? Altså, du kunne jo lige så godt have købt en amerikanerbil, men hvorfor blev det en lastbil? Jamen, jeg har haft amerikanerbil. Men det var ikke stort nok? Det var ikke stort nok, og der er ikke så mange, der har en amerikansk lastbil. Den holder vel ikke parkeret hjemme i parcelhuskvarteret i Sorø, vel? Nej, næsten. Nej, jeg bor på en gård, hvor jeg har en garage, den holder i. Okay, og der kan den godt være? Der kan den sagtens være sammen med alle de andre, jeg har. Den er jo helt vildt flot. Hvis jeg skal beskrive den for lytterne, sort, enormt blank. Kæmpe stor. Er det brændstoftanken, der sidder dernede? Det er brændstoftank, og det er jo amerikansk, så der er 2 af alle ting. Så er der også en tank på den anden side. Når du kører ind på den lokale Q8 og tanker op, og jeg mener virkelig tanker op, Kim, hvad er vi så ude i? Så tager den 1050 liter. Gange 1239. Ja. Hobby eller ikke hobby? Må jeg spørge, er du gift? Ja. Og hvordan får man lov til det her? Jamen, konen hun har en Trans Am, så det vil ikke... Okay, så kan jeg godt regne ud, at I er smittet med det her. Så den her... ja, nu siger jeg trailer, det er det jo ikke. Det er jo en... hvad kalder du den? Det er en tanktrailer. Det er en tanktrailer. Jeg fik lov til at gå op og kigge i den lige før. Den har du omdannet til en campingvogn? Ja, det er fordi man kan. Hvad laver du til daglig, siden du kan finde ud af det her? Jeg er vognmand. Du er vognmand. Sådan. Men du bruger kun den her til sådan noget udstilling som det her, ikke? Jo, det er hobby. Ja. Det er det. Ja, jeg er altså imponeret, det må jeg sige. Både over, hvor smuk den er, og hvor blank og glat poleret den er, og den oser langt væk af hestekræfter. 444 heste på en Grommix-motor. Jeg går hjem og i seng. Ja. Tusind tak, Kim. Ja, velbekomme, og fortsat god dag. Tak i lige måde.